Råbjerg Mile Camping, en familieplads på toppen af Nordjylland, tæt ved Råbjerg Mile og med plads til alle. Noget af det, der er lidt specielt ved Råbjerg Mile Camping, er, at pladsen er anlagt i en unik cirkelform, og at der på hver plads er beplantning på 3 sider. Det betyder blandt andet, at der altid er grønt og ikke mindst fredeligt omkring hver enhed. Faciliteterne på pladsen er i særklasse, og det gæsterne især fremhæver, er det lækre nye rummelige samtalekøkken. Mulighederne for at bade er mange. Der er hverken langt til Vesterhavet eller til Kattegat. På pladsen er der både en udendørs pool og et indendørs badeland. Det er jo altid dejligt, hvis det danske sommervejr driller og ikke lige frister til en dag på stranden. Her på pladsen er der en super sej legeplads, hvor du kan hoppe på store hoppepuder, klatre i de vildeste klatretårne, eller tage en gyngetur på mega seje gynger. Og så er der en chance for at slå de voksne i minigolf. Her er i hvert fald en hyggeligt anlagt 18-hullers minigolfbane. Vi ses på Råbjerg Mile Camping. En ferie på toppen.